har jo i mange år arbejdet med lyd som noget, som kan påvirke det fysiske rum og som kan smelte sammen med det fysiske rum. Og det vi ser som potentiale her, det er, at man kan se lyd som noget, som også kan være aktiverende for et område. Noget, som kan skabe ophold på nye måder, og noget, som kan invitere på tværs af aldersgrupper. Og det synes vi er en meget vigtig parameter i byrummet. Og, jamen, både nu, når mange byrum bliver mere fortættede, men ellers også bare for at kunne få folk til at bruge byrummet. Få folk til at komme ud, også i vinterhalvåret, der vi har rimeligt med mange måneder, der folk ikke kommer ud. Og der synes vi, lyd kan være med til at skabe nogle rekreative områder, nogle behagelige områder, nogle områder, som giver ro. Men det kan også være noget, som skaber aktivitet for folk til at lege. Det kan være legende. I stedet for den traditionelle legeplads, kan vi så i stedet for skabe et rum, som folk opholder sig på en afslappet, legende måde. Og det tror vi, der ligger stort potentiale inde i bycentrum. Vi synes jo, det er helt vildt spændende, at Struer som by begynder at indtænke lyd faktisk næsten som en strategi i forhold til byplanlægning. Og det, at man tager op lyd som noget, som ikke bare er kunst, heller ikke bare er akustik, men faktisk som noget, som er nemlig aktivitetsskaberne. Det er meget unikt, at en by faktisk fokuserer på det og tager det alvorligt, lægger det ind i en længerevarende plan, i stedet for bare at lave en kunstinstallation, om man nu kan kalde det det. Den her bænken, den kommer med til at forstærke mange af de naturlige lyde, som man også kommer til at finde i området. Fuglelyde, vindlyde. De her forskellige lyde, som man faktisk måske ikke tænker som nogle lyde, fordi at de er så naturlige, at man glemmer, at det faktisk er en masse lyde, som er en del af vores hverdag. Det bænken kan gøre er at samle de her lyde og sætte dem ind i en kontekst, som gør, at det igen bliver mere legende, som gør, at man faktisk som besøgende kan aktivere lydene på forskellige måder. Og det gør, at man sammen kan bygge soundscapes eller lydlandskab op med den her bænken. Jo flere man er, jo større lydlandskab. Og det er selvfølgelig også med til at pege på det sociale mødet. Har folk lyst til at sætte sig på den samme bænk? Eller er de for traditionelt skandinaviske og går ikke hen? Det er jo også spændende at se, og hvor meget kan lyden være med til at præge det her og skabe en ny situation. Så vi tror, bænken kan være med til at skabe en rofyldt oplevelse, en behagelig oplevelse. Og vi tror samtidig også, at den kan være med til at give en idé om, hvordan lyd kan indtænkes i et fysisk landskab og i et byrum, uden at det decideret er kunst. Altså, hvordan kan et byrumsinventar være med til at skabe nogle andre aktiviteter? Det synes vi er rigtig spændende, og Struer er den perfekte byen til at have en sådan interaktiv ting.